Johnny? Du vidste sgu, at vi skulle arbejde i dag. Har du holdt julefrokost eller hvad? Nej, nej. Jeg var lige. Jeg tager lige gamerstolen i dag. I år har jeg to nytårsforsæt. Det ene er... Det andet er at game mere. Og det kan jeg vist kun, hvis jeg også gamer, når jeg er på farten. For eksempel med den her 17-tommer Acer Nitro laptop. Den har et RTX 3060 og 16 GB RAM. Så toget hjem, det bliver mega nice. Og så er den også cool boost. 11% mere køling, hvilket gør dig 100% mere cool. Hej hej. Jeg skal den her. Så er den vist også betalt. Hvis du er til kæmpe guns, så skal du have en HP Pavilion Gaming PC. Intel Core i5. Og Core, det er vigtigt. RTX 3060. Men alder er bare et tal, baby. Er du snart færdig, Johnny Bravo? Ja, ja. Lad os hoppe videre til mus. I den her måned har vi en til hver hånd. En SteelSeries Sensei 10. SteelSeries Sensei 10 passer til begge hænder, da den har et fuldstændig symmetrisk design. Modellen blev introduceret tilbage i 2009 og blev hurtigt en klassiker. Det er old school. Det her, det er new school. Xtrafy M42 er en gamingmus, der kan rigtig meget. Eksempelvis kan du skifte bagpladen, så størrelsen ændrer sig. Så har den huller, som reducerer vægten, og det gør den også alsidig, så man for eksempel kan bruge den som køkkenredskab. Det er sgu da mega smart. Ready? Headset? Go! Mange gaming headsets, de virker kun til en specifik enhed, men Corsair HS80, de virker både til PlayStation, Xbox og PC. Og så har jeg glemt, hvad jeg skulle sige. Så er det også godt til hukommelsen, fordi der er memory foam i ørepuderne. Hvad skal du lave i aften så? Nej, ikke noget. Skal jeg komme over eller hvad? Fra Nordjylland? Ja, det kan jeg da lige skal. Er det meget nu? Men for helvede, kan du ikke fuck af? I den her måned har vi to stole til jer. Den, jeg sidder i her, er HyperX Blast. Og personligt så er jeg fan af designet og PU-lederet. Og så selvfølgelig af puderne, som er i memory foam. Og så har de det her dejlige velure på, som gør dem rigtig behagelige. Kan du huske, hvad du skal sige? Jeg kan i hvert fald huske, den hedder Piranha Bite Cloth. Den har simpelthen fået tøj på, hvilket gør, at den er 100 gange mere behagelig at sidde i. Gamerstolen den er testet efter pilling-testen, hvor den efter 25.000 omgange har scoret topkarakter. Okay, prøv at overveje at være testperson. Hvad, Johnny, er du klar? Det tror jeg ikke rigtigt. Nej, men okay. Hvis man sidder her for at konkurrere, hvis man vil vinde, så er skærmen super vigtig. Det, jeg sidder med her, det er Asus TUF's 25-tommer gaming-skærm. Man vil gerne have en skærm, der ikke er alt for stor. 25 tommer, det er helt perfekt. Man vil gerne have en skærm med høj opdateringshastighed. 280 Hz, det vil sige dobbelt så højt som normalen. Så hvis du sidder fast i silver, så kunne det være, at det her det var løsningen. CS-spillere de er fandme da for mærkelige. Man skal da have en kæmpe skærm med en vild opløsning. Hvis du sætter dig på kosten, så tager jeg bananen. Hvem er en kost? Jeg forstår ikke. Anyway, Acer Nitro 27-tommer. Den har QHD, hvilket gør, at du har næsten 50% flere pixels. Du får også IPS-panel og AMD FreeSync Premium. Den skal du da have. Vil man gerne være streamer eller YouTuber, så skal gearet være i orden. Det her, det er et bundle med en Blue Yeti-mikrofon. Yeti, fis lige af med dig. Det handler ikke om dig. En Blue Yeti-mikrofon og et Logitech C922. Yeti-mikrofonen er en af de mest populære, da den er nem at sætte op og leverer fantastisk lyd. Den er nem at indstille på knapperne foran, og så kan du sætte dit headset direkte i. Logitech C922 er en videreudvikling af Logitechs populære kamera C920 og leverer billedet i fuld HD og har autofokus, så du altid står knivskarpt. Vi tager lige et headset mere, og det her, det er Razer Blackshark V2X, som er skabt på både pris og specs. Gratis rim. Og i modsætning til mig, så har de en petit lille vægt på kun 240 gram. Det er jo ingenting. Det svarer til to små pakker smør. Og det er ikke engang for at smøre tyk på, men det har Triforce 50 mm driver, og så har det også 7.1 surround sound. Ligesom skærmen er tastaturet virkelig vigtigt, når det kommer til at maksimere performance. Det her, det er HyperX Alloy FPS, og den her base er det mest anvendte tastatur blandt pro-spillere. Det har en robust stålramme, det har RGB-lys, der kan tilpasses hver enkelt knap, og så har det Kale Silver Speed Switches.
Vi kunne blive ved med at vise dig dope produkter. Blandt andet de her Turtle Beach headsets med militær design. De er ligesom en sports-BH, fordi de sidder bare skide godt, og så er de også rigtig skarpe på prisen. Og vi har også det her, Johnny, et Corsair K65 60% keyboard med Cherry MX switches. Se alle gaming-dealsene på elgigant.dk/gamingdeals. Og prøv nu det sidste gang, vi siger det. Nu pisser du af, Yeti. Hold kæft, en lorte, Yeti, altså.